Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Kina er et diktatur. Og derfor så var det selvfølgelig også nogle helt andre omstændigheder, man rejser under. Når jeg havde interviewet folk, så, eller haft møder og snakket, hyggesnakket med folk, så havde jeg selvfølgelig deres adresse hjemmefra, eller jeg fik den tit undervejs. Og når jeg så havde talt med personen og fundet frem til den rette adresse, så rev jeg papiret i stykker og kom det i en skraldespand et eller andet sted, fordi at jeg var i toilettet på hotelværelset for at beskytte folk, jeg havde talt med, fordi jeg vidste ikke, om det ville få konsekvenser for dem. Og derfor så fik jeg allerede en følelse fra start af at blive sådan lidt paranoid. Og det var jo faktisk vildt givetigt for projektet. Det var jo ikke noget, jeg havde på den måde kunne få herhjemme. Og det har selvfølgelig udnyttet i forestillingen, altså udnyttet kunstnerisk, den her thriller feeling, som jeg meget godt kan lide. Og også fordi der er noget fremdrift i den altså på scenen, at det ikke bare bliver altså det psykologiske spil, men at der også er sådan ydre påvirkninger, som hele tiden stresser figurerne. Og de der ting, man siger om Kina, jamen, de er korrupte, og de er paranoide, og de lytter med alle steder, at den oplevede jeg jo også i Danmark. Altså det gjorde også, at på den måde kom tingene ligesom til at hænge sammen for mig med medicinalvirksomheden. Jeg var ude ved en dansk stor medicinalvirksomhed, og var i gang med det her, den her samtale, og jeg fortalte om, hvad forestillingen handlede om, og at det var en fiktiv dansk virksomhed. Ret hurtigt blev interviewet stoppet, og jeg blev truet, og teateret blev truet, simpelthen overhovedet, fordi jeg berører det her emne. Og det gjorde jo, altså det var jo sådan nogle oplevelser, der gjorde, at jeg hele tiden fik båret brænde til det her bål af paranoia, så det var jo vildt fedt, og jeg har selvfølgelig brugt det. Og det er fiktion, og det må godt få lidt ekstra gas, men jeg er sikker på, at virkeligheden er vildere, end man kan forestille sig.